Hej, jeg hedder Lone. Jeg har været pædagog i godt 25 år. Jeg har primært arbejdet med børn i alderen 0-6 og længe interesseret mig for sprog. Det jeg oplever den enorme udvikling, der sker hos børn i den alder. Med ordspurten som det mest fascinerende hos det lille barn, til glæden ved leg med ord hos børnehavebarnet. Og netop glæden er det, jeg ofte tager udgangspunkt i sprogarbejde. At gribe børnenes initiativer og understøtte dem med sproglæring gennem leg og bevægelse. Jeg bruger blandt andet forskellige spil, f.eks. et terningsspil, som jeg tilpasser børnenes behov, f.eks. i fordybelsen af farver og former, forholdsord, tal og bogstaver. Sammen skal vi prøve at lave en lille idébank til forskellige spil, som I kan tilpasse jeres børns behov og tage med hjem til jeres institution. Vi skal også synge og bevæge os og prøve, hvad der virker. Ord skal gives, ikke kræves.